Man laver altid tunneller, siden man er en lille dreng, og det er altid sådan lidt specielt, fordi man udmører altid modstanderen en lille smule. Når der bliver lavet tunnel på mig, så giver det altid en følelse af, at det skal simpelthen ikke ske igen. Man føler altid lidt, at man er blevet snydt på en sjov måde. Du bliver lidt sur og irriteret, og efter det så gælder det egentlig bare om at komme efter modstanderen og egentlig få ham til at se dum ud, når han lige har fået dig til at se dum ud. Det var så...